dag skal vi spille det, der hedder RoadTube Live. Jeg tror, det er lidt ligesom YouTube, hvor du skal lave din egen YouTube-kanal og sådan blive kendt og sådan noget. Ligesom jeg lidt gør lige nu. Og vi får sådan en daily reward. $500. Vil vi have en tutorial? Nej, det gider vi ikke. Okay, 100 gems. 150 faktisk. Og jeg tror, vi bor herinde. Der er homes. Vi kigger lige herinde. Så herinde er der nogle huse. Når vi kan gå ind her. Velkommen til AV TV. Du kan kigge her på vores hus. Det er det, vi bor i, tror jeg. Ja, det starter apartment. Det er gratis. Det man starter i. Det næste er det her Lakeview Apartment. Det koster 5 millioner. Og der er et eller andet 5 upgrade slots. Jeg tror bare, det er lidt større. Penthouse, det er godt nok stort. En båd, 1 trillion. Så kommer der sådan et stort villahus her. Et fly. Det koster 3,5 QA. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men det lyder så meget. Mothership, jeg ved ikke lige. Det ser lidt mærkeligt ud. Sådan, det ligner ikke rigtig hus. Void Castle, som godt nok ser stort ud. Det koster 99,96 trillion. Man skal ind i et eller andet Void først, men det ser godt nok stort ud. Så nu går vi ud, så kigger vi lige på det andet. Herinde sådan en shop. Nå, det er sådan noget, så man kan få bedre computer og skærme og sådan en mus. Mikrofon, kamera endda. Hold op. Herinde. Virtual Reality. Det er et VR. 5 trillioner. Så er der 100 trillioner. 1 QA. Måske er det sådan, der er flere spil på dem eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Så er der noget, der hedder Studios. Hvad er det? Og hvor? Det er ikke begyndt. Nå, så snakker man her. Så man skal have 2 kanaler for at få en garage. Når man har 10 billioner subscribers, skal man så få en ny kanal. Og det er hun står med telefon. Nå, der er telefon her. Så skal vi have 50.000, så kan vi få en telefon. Her er der sådan et andet ting her. Nå, I kan se, den gør mig glad hernede. Så skal man nok spille, så man ikke bliver træt af at lave videoer og bare løbe rundt i byen hele tiden, tænker jeg. Så er der sådan et andet køleskab. En salat. Sorry, så har jeg fuld hernede, men jeg ved ikke, hvordan man får det der. Så vi kan gå ned i stolen her. Så kan vi spille. Så prøver vi record til det her. Man kan også livestream. Jeg vil trykke på alle dem her. Okay. Har jeg så fået en video, eller hvad? Nå, jeg tror, jeg skræmte den blå. 88%. Det er meget nice. Og 99. 71, det var ikke lige så godt. Så kan jeg uploade den, tror jeg. Ja, så uploader den. Jeg får nok flere subscribers af det. Jeg har holdt okay. Jeg får mange subscribers. 8.000 views, 1.000 subscribers på det. $600. Skal vi bare lave flere, eller hvad? Prøv at lave en livestream. Faktisk er det meget, skriver. Okay, $0, det var da shit. Okay. Flere $0. Ja. Så fik jeg nogle. Og nu er jeg helt glad. $0 igen. Det var lækkert. $0, hold da op. Der er for mange penge på det her. Nå, $0. Det var bare spild af tid, tænker jeg. Se om jeg kan få en views, det kunne. Ej, jeg var uheldig. Det var for 100. Jeg tror ikke, man kan. Men jeg kan nok sige det. Det er sådan helt lille. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg ikke har spist det eller sådan noget. Okay. Æg og bacon, det var rimelig dyrt, men det er lige meget. Det så også lidt overdrevet. 1.000 kroner for æg og bacon. Så håber jeg også, det er rigtig godt. Okay, det ser ikke så godt ud. Jeg tror ikke, den får 10.000 den der. På 8.000. Det er stadig lille. Nå, måske den der. Det må være sådan her, en bælte eller sådan noget. Så er jeg så også kun 54 kroner tilbage. Kan ikke lige sove i den. Det er gratis heldigvis. Jeg tager mig godt nok en god lur. Så er jeg vågen. Og nu er jeg heller ikke lille med. Det var da meget fedt. Kan det være, at jeg får lidt flere views her. 98. 99,9 igen. Jeg tror ikke, at man kan få 100. 98%. Hold da op. Hold da op. Der er sådan en lille pil der, og nu får jeg over 100.000. 6.000 subscribers. Hvad er der sket, når den er gået viralt eller sådan noget? 200.000. Hold da op. Det var lige lidt mere end 10.000. Nu har jeg 17.000 og 5.000 kroner. Det gik godt. Var det fordi, jeg var sådan glad eller hvad? Så er jeg 100. Så ser jeg lige, om jeg får en til video, der går viralt. Og sådan en Copsan Robber. Det har jeg fået nogen kvalitet. Lave et nyt spil. 97. Over 99%. 99,1. Så ser vi lige. Jeg havde 100 af i starten, og jeg fik 99%. Så jeg vil lige gå den også viralt. Nej, det gør den ikke. Altså, den er rigtig god, fordi det er et nyt spil, men det er ikke den der lille af ting. Okay, 40.000 views på hver video næsten. Det er meget fedt. Nå, så har jeg 7.000 kroner. Lad os se, om vi kan købe en god PC for det. Så har jeg $1.000 tilbage. Så bliver jeg lige lidt glad igen hurtigt. Sådan der. Ja, sådan her. Ja, og så spiser jeg lige lidt. Et æble. Og så sulten heller ikke. Det æble er meget fint. Okay, jeg kan se, at jeg har fået et nyt kamera. Jeg tror også, jeg har fået en ny PC. Okay, 50.000 subscribers, så får jeg det næste spil.
Så er den ved at blive uploadet. Skal vi ligesom, den her går viralt. Det kunne være fedt. Og jeg får godt nok meget stadig. 90.000, hold op, det er tæt på. Så har jeg 41.000 nu. Hvis jeg laver en til god video, kan det være, at jeg får over 50.000. Så får jeg noget spil. Så. Der var den der lille ting, så gik den viralt. What? Over 500.000, hold op. Kan jeg få over 1 million views? Det kunne være sindssygt. Nej, lige under. En playbutton? What? Jeg har fået 2 spil. Kan man ikke sætte den sådan op? Måske på build. Awards, playbuttons, ja. Så skal han kigge mod mig sådan. Den der. Jeg får ind på 1 million, 10 millioner, 100 millioner, 500 millioner. Hold op. Det er bare ved ind til 50 SP simpelthen. Der er godt nok mange, der hatede. Det var da synd. Og Bloxhaven. Nu er jeg slet ikke fuld, så nu kan det godt være, at den ikke går viralt. For godt nok meget. Og den gik ikke engang viralt. Sygt nok. Nå, men nu sådan, sover jeg lige det og sådan noget. Så har jeg 100. Ja. Så er den uploadet. $400.000 og 43.000 subscribers. Hold op. Kan vi lige se, om vi kan købe noget. Kan prøve at købe den her. Money. Road. Jo, hvad så? Tag TV. Det er det gaming shoppen. Du kan købe forskellige ting til dit setup. Der er en stjerne under alle tingene. Hver eneste stjerne giver dig 10% flere views. Så lidt flere views. Når du køber noget, skal du ikke selv sætte det op. Okay, fedt. Så hvis jeg køber det, så er alle bare. Der er ikke nogen grund til at takke os. Nå, det var da fedt. Hvis du skal være den bedste gamer, så skal du have det bedste setup. Held og lykke med at blive den bedste. Tak. Okay, det ser sygt ud nu. Den der PC ser mega sej ud. Så nu er det hele sådan blåt. Det hedder også sådan blue eller sådan. Jeg har bare lidt flere videoer, og så vender jeg tilbage om lidt. Så jeg er lige ved at have 500.000. Det kan være, at jeg får 500.000 på den her video. Så jeg tror, han får måske over 100.000. Hold da op, han fik godt nok meget. 600.000 views. Så fik vi faktisk over 500.000 subscribers. Hvorfor er det alle hater? Adopters. Kan jeg lige se, om den er god? Adopters. Så gik min computer i stykker. Det var ikke så godt. Jeg har sat de her kabler sammen. Sådan der. Upload. Yes, sådan der. Hold op, den giver meget. Okay, kun 700.000. Det var ikke så meget bedre. Nu er næsten lige ved at have den næste playbutton. Kan jeg lige prøve at få? Okay, hold op, den giver meget den her gang. Jeg tror, hvis jeg laver en til video, så kan det være, at jeg får 1 million. Hvorfor koster det penge at vise min arm ad? Jeg vil lige det penge til køleskabet, selvfølgelig. Nej, jeg tror ikke, den får så meget, den her video. Ja, den var ikke god. 500.000. Så laver jeg kun en til video, så skal den. Quit YouTube. Okay, rolig. Fister. Så gør det en forskel. Ja, den skal nok få. Please. Fik noget. Ja! Build. Awards. Playbutton. Der er vi sådan 2 sådan en. Det var det, tænker jeg. Næste video kan det være, at vi skal lave lidt bedre på vores setup. Blive lidt sådan mindre sulten. Mange tak, fordi I så med på videoen. Husk at kommentere, hvis I vil have, at jeg laver en part 2 eller en hel serie af det her. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Så hvis I kan lide det, så skal jeg nok lave flere videoer. Det var bare det. Vi ses.